Sådan henter du data om en bog på bibliotek.dk til din RefWorks-konto. Når du henter referencer fra databasen bibliotek.dk, skal du være opmærksom på, at en titel kan være beskrevet flere gange, hvis den findes i flere udgaver, eller hvis den findes i forskellige materialetyper. De forskellige udgaver af en titel kan også være samlet under én beskrivelse. Vær derfor altid opmærksom på at vælge den rigtige udgave. Du ønsker at hente en reference til bogen Kvalitative Metoder, en grundbog, 3. udgave fra 2020, redigeret af Brinkmann og Tanggaard. ISBN-nummer er den hurtigste genvej til søgning af en bestemt titel og udgave, så derfor søges på dette, når det er kendt. I dette tilfælde findes en beskrivelse, som samler bogens forskellige udgaver. Du klikker på titlen, og du klikker dernæst på udgaver, og så klikker du på plus ud for 3. udgave. Klik nu på Hent reference, og klik på Eksporter til RefWorks. Hvis du ikke er logget ind i RefWorks på forhånd, logger du ind nu. Din RefWorks-konto kan være inddelt i forskellige grupperinger af referencer, som i RefWorks kaldes projects. Du skal vælge, hvilket project du vil importere din reference til. Default vil RefWorks huske, hvilket project, som du sidst arbejdede med. Du har også mulighed for at vælge, hvilken folder eller hvilke folders din reference skal tilknyttes. Dette valg kan også foregå senere. Klik på Import og klik på Go to Last Imported. Du har nu hentet en reference fra bibliotek.dk til RefWorks.